하는 게 Jamen, velkommen til kvartfinalen DM 2019. Vi har Svend Vontil og Niels Vontil mod Troels Seer og Martin Søgaard. Og der står 2-0 til Svend og Niels. Ikke overraskende, eftersom Troels og Martin er dårligere end Svend og Niels. Nej, det er sgu ikke overraskende. Nu sidder du også drikke med Bayern, men det er jo heller ikke overraskende. Vi har en match, hvor Troels har bolden lige nu. Spiller den rigtig flot. Meget flot. Jeg er lidt spændt på, om Niels han stadig kan bevæge sig lige så hurtigt med den mave der. Det tror jeg ikke, han kan. Men Troels har en snake, den er blevet lidt langsommere på det seneste. Efter at han er blevet gift. Han er blevet gift? Han er blevet gift. Martin er faktisk også gift. Svend blev gift for 2 år siden. Med Sara. Niels er ikke gift, men har en kæreste, der hedder Lea. Og de har faktisk været sammen med flere år end nogle af de andre. Ja, Niels og Lea? Ja. Ja, de har været sammen rigtig mange år. Og de gør det godt. Der er selvfølgelig op og ned, men de gør det rigtig godt generelt. Det må man sige. Det må man sige, at Troels han har trænet omkring 9 timer hver dag de sidste 2 måneder. Kun midtbane. Og det synes jeg egentlig godt, man kan se allerede, at hans midtbane er rigtig god. Ikke når man har den på træerne, kan man ikke se, at hans midtbane er rigtig god. Oi. Ja. Så har Nielsen. Niels har et klassisk skub for forsvaret, som vi alle kender. Det bliver et skub direkte ind i 5'eren. Ja, 3'eren i det her tilfælde. Altså, man gør det igen. Ja, der prøver han at slice den op i midten. Ja, den har jeg faktisk glemt, han også havde. Den har han også. Han bruger den ikke så tit. Så ligger Svend den op til et skub, og det bliver Svends skubber langt kort spring over eller i midten. Det blev en af de 3 videre, jeg gav. Jeg kunne ikke lige se, var det en lang skrå? Jeg tror, det var en lang skrå med lidt cutback. Med lidt cutback, ja. Og så står der altså 3-0 til Svend og Niels. Og man kan sige, det er sjældent, man ser Martin og Troels. Hvis de først kommer bagud, så kommer de ikke tilbage. De kan godt komme bagud sæt, men i et sæt, når de er bagud, så er det sjældent, man ser Troels mentalt hives op på et niveau, hvor han peaker. Han er nede i sækken lige nu. Man kan se det på hans kropssprog også. Han er ikke tilfreds. Han er ikke tilfreds med Martin især. De burde måske tage en time-out lige nu. De kunne. Jeg tænker, at Martin bør tage en time-out. Lige snakke den ud, ikke? Ja. Hvis man undersøger, hvorfor Martin han piller sig nede på højre lomme hele tiden, så er det fordi, han har et lille håndklæde siden der, hvor han lige tør sine fingre. Så det er bare det er derfor simpelthen. Men lige nu så er Niels igen, som har bolden. Niels er altid offensivt. Er han farlig? Han kan rigtig mange ting dernede fra, men den eneste ting, der er rigtig god dernede fra, er hans skub kort slice. Det vil sige op imellem midtbanen. Og Niels tager en timeout. Stærk interessant, Niels. Interessant. Sindssygt stærk. Ja. Skål. Super delay. Men altså, spørgsmålet er 4-0. Gider Troels og Martin at investere i det her sæt? Hvad tænker du, Jacob? Jeg tror simpelthen, de er i næste sæt allerede. De har givet op på det her. Ja, mentalt er de i næste sæt. Ja, tænker jeg også. Jeg tror, vi kommer til at se Trolle prøve at komme psykisk lidt tilbage i kampen ved at lave nogle bandeskud og lidt lækkert. Lige trække noget frækt op af lommen. Alex, den her er ude. Vi er i gang med andet sæt, eller stadig første sæt faktisk.
Men mentalt er vi alle sammen i andre sæt. Det undrer mig, at de ikke sætter Niels til at skyde det skud der. Niels, altså det skal man måske lige være venlig at sige, at Niels har en træer, et klapskub, som man kalder det, for træeren, som er ekstremt godt. Verdens bedste klapskub, også verdens eneste klapskub. Og dermed selvfølgelig, verdens bedste klapskub. Svend har en kedelig træer, det må være ærligt at sige. Det er ikke en sprudende træer. Den er stabil. Han vinder meget på, at han er god på femmeren. Han har en god midtbane til mig. Men han er en kedelig spiller. Ja, det er han simpelthen. Det er ikke underholdende at se på. Det er det ikke. Derfor er det træls, at han skal komme så langt hver gang. Ja, det er det. Men han kommer langt hver gang, og det er primært fordi, at de andre synes, det er lidt kedeligt. Ja. Men der har vi, nu har vi Niels igen, og lad os se, om han laver et skub ind over midten. Eller en, ja, han prøver en aflevering. Det er sjældent, de lykkedes. Niels' aflevering. Var det en aflevering? Ja, det var en aflevering, og den lykkedes sjældent. Jeg troede ikke mig, jeg er som Niels. Det var det. Martin prøver lidt det samme skud op. Det er meget interessant, når Niels har bolden, fordi Niels har rigtig mange muligheder. Jeg havde han engang, men han har lidt færre muligheder nu. Der lykkedes det næsten. Det er lidt irriterende, Svend, han blokerer hans kortskud der. Ja, men der kan man mærke, at de har ikke trænet meget. Svend har trænet meget, og Niels har ikke trænet meget. Simpelthen. Det er hårdt sagt, men han træner ikke meget. Svend træner hans skub, især hans skubskår, så det ser, om han prøver at bruge den nu. Nej, han prøver at hoppe oven. Ja, han scorer faktisk på oven. Det kunne vi ikke se her fra den her vinkel, men det gør han. Ja, det så 5-0 i første sæt til Svend og Niels. Det er alligevel... Hold da, Magle. Hvordan kommer man tilbage på den? Spørgsmålet er om... hvis det var mig, og man kunne også på den her kamp, så havde jeg nok sat omkring 75 kroner på, at Niels og Svend kører den her hjem. 75 kroner? Ja, og den havde nok givet 200 gange igen. Men jeg har kun 75 kroner. Så derfor. Men Troels og Martin ser helt håbløs ud i den kamp indtil videre. Martin har ikke rigtig nogen redninger. Troels har en dårlig offensiv femmer. Dårlige træer. Niels kommer af med den hver gang. Gud, jeg havde slet ikke set Martin var spillet sammen med Troels. Ja, Martin. Jeg har heller ikke set Martins hoved på den her vinkel. Og det er selvfølgelig... han er meget skaldet. Jeg var mig helt alene om, at lige nu virker det som om, at Martin og Troels bliver kørt over. Ja. De skal finde noget andet frem. De skal mixe det op. Hvad vil du gøre i den situation, hvor du er bagud 1-0 lige sæt? Jamen, den laver jeg altid. Ja. Du ser mig ud og spille billiard. Og der er en, der gider at spille om vejen. Det handler om at tabe første kamp rigtig, rigtig, rigtig stort. Ja. Lige søge, være klar, og så kommer du bankende tilbage. Jeg tager ved på, at Martin han står nu og snakker med Svend om de skal spille om vejen her i andet sæt. Ja, det er det godt, man. Men igen, jeg spiller jo heller ikke på top elitepenge med, så... Nej, men hvis man Som I kan se, når man kigger på bordet, så kan man se, at Troels har en meget ind over bordet, når han skyder spillestilen. Og han spiller selvfølgelig ikke aggressiv. Aggressiv spillestil og hurtig. Han er jo en tempospiller. In your face. Han er in your face-spilleren. Ja. Der kan man sige, at Martin er ældre og mere relaxed i hans spillestil. Martin har altid kæmpet med det offensivt. Det må vi bare erkende. Hvad med Svends positur? Det er sådan lidt mere ham guldrobotten fra Star Wars, måske. Det kunne godt være guldrobotten fra Star Wars. Men noget Svend har, er også en ro som Martin også besidder. Som Niels besidder, men Troels har en fansk voldhed, som er derfor, at han har en fansk over hele verden på 2-24. Ja, det er også noget. Der laver Svend et rigtig fint skub. Troels på midtbanen, det er det, han har trænet. Det er det, han har trænet for i 9 måneder. Bum. Der skal bare hul på byllen. Hul på byllen. Kom så, Trolle. Afsted. Men det, vi ser også Niels, der står klogt. Står klogt. Ja. Jeg tror,
Troels skal til at finde de små huller af Niels lokarm til nogen til at skyde ud stolperne, og når man skyder ud stolperne imod Niels, så kan man tit bare blive lukket ned. Det er en sjov historie. Ja. Til VM, jeg tror det var VM 2006 eller 7, hvor Niels og Svend spiller sammen og kommer rigtig i langt. Jeg tror, de bliver nummer 3 til det VM. Hvor Svend siger, at han har simpelthen ikke nogen forventninger til Niels. Niels behøver ikke redde en bold, før de er her i midten af andet sæt. Så skal Niels begynde at redde. Så forventer Svend, nu begynder Niels at steppe op. Nu begynder der at blive taget nogle bolde. Ja. Der er ikke rigtig pres på Niels. Niels han bruger de første par sæt til at læse sig ind på kampen, til at finde angrebet. Altså, hvordan man står over for det angreb, han nu står for. Og det er jo meget lækkert for en målmand at have to freebie-sæt. Nej, det må man sige. Imens, det er noget nemmest af. Imens Svend, han skulle kæmpe, og som liv er død. En god ting, men hvis man engang ser Svend spille live, der blev lige scoret for Troels, det var rigtig godt. Hold på mål. Ja, det var vigtigt. En god ting, men hvis man kan se, at Svend er presset, så har han en blodår i panden, som det ligner noget, der er løgn. Det ser man med. Og interessant situation, der bliver simpelthen kaldt en fejl. Hvis Svend selv banker i bordet og siger, jeg var for hård i banden, så derfor giver den til træerne. Altså, det er ikke helt sådan, det bare fungerer. Det er ikke helt sådan, det plejer, men det er to meget færre hold, vi spiller mod. Ja, men nu kan du se. Troels har fået hul på bylden. Går det meget hurtigt, ikke? Op. Men altså, tilbage til det der med pres på Niels. Det tror jeg simpelthen også godt, Lea kunne lære noget af. Man skal ikke presse Niels. Man skal ikke presse for han kan yde sit bedste. Nej, det skal man ikke. Niels har brug for at have noget frirum. Spille sig ind i kamp, kan man sige. Ja. Der kan man sige, at Martin, som har bolden nu, og så laver han det der. Det rækker ikke på et skud. Rækker kort træk op i banen. Jeg vil ønske, at vi i langsom her. Ja, det var et godt skud. Han har rigtig meget at byde på, Martin. Udover det er Martin rigtig, rigtig klar mand. Hvor meget spiller Martin egentlig op til sådan det her? Skud på, han ligger en... lad os lige se målet her. Der var som ikke mål. Jeg vil skyde på, at Martin han træner en 15 timer i ugen op til et DM. Hvor han primært står alene ved et bord og skyder det skud, man ser, han har bare nu. Så træner han simpelthen, hvordan altså, kommer man igennem. Kun et skud. Han har et skud, og det træner han rigtig meget. 15 timer op til DM træner han det skud? I løbet af en uge selvfølgelig, fordi at... Så mange ved, så påhører ikke en økonomisk rentabel bæks endnu. Så på den måde går de bare arbejde alle dag, og Martin arbejder ikke så meget, men han arbejder dog. Ja. Så har ikke så mange timer at træne i. Men... Og interessant situation nu, hvor vi har, der står 4-1 til Troels og Martin. Og som Jakob sagde tidligere, hul på bilden. Og der, lige i det her sted kan man se, at Troels især er dominerende på midtbanen, og altså Niels. Niels er simpelthen spillet dårligt sæt. Ja, Niels er der også, ikke? Han er der. Han står i hvert fald på bordet, han har en flot t-shirt på, men han er ikke rigtig. Men altså... Hvis han har spillet sig varm nu i to sæt, så skal han nok tage over i resten af kampen. Ja, men jeg synes, Troels lige de sidste uger, også opvarmningsturneringen i Prag, som de spillede inden inden DM her, hvor Troels spillede ekstremt flot, havde nogle rigtig fine, slået 3 forgraver ud i en kamp, eller i en runde, kan man sige. Troels spillede rigtig flot. Når han først kommer i gear, så har han simpelthen noget magisk. Troels har også været på træningslejre i 2 uger på Island, hvor der ikke rigtig er et bordfodboldmiljø. Men han tog derop og trænede. Få noget ro til at træne. Hold da. Ja. Hvem har sponsoreret det? Jamen, det er Colgate. Selvom Colgate, Troels har Colgate som sponsor lige pt. Det er ikke den største. Det er ikke en Mikkel Hansen Head & Shoulders kontrakt, han har. Nej, nej, nej. Men det giver vel en... Ja, det giver nok til, at han simpelthen kan koncentrere sig om... Det forklarer om simpelthen så mange ting. Ja. Jamen, det gør det. Det er spændende udvikling. Jeg kommer ikke på hvad, men det gør han. Altså, det forklarer mange ting. Ja, nej.
Nå. Der får vi simpelthen lukket første set. Hvad synes du? Jeg synes, Martin og Troels er ovenpå. Vi burde næsten have en MVP ved hver set. Troels er MVP i det her set. Han spiller simpelthen et godt set. Ja, jeg synes, det er Martin. Jeg synes, det er Martin, ja. Du synes, det er Martin? Martin spiller også et godt set. De spiller som hold et godt set. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Problemet nu, eller det er sættet faktisk ikke færdigt. Det er ene af problemet. Okay. Det var bare en time-out. Okay. Jeg tror, vi lagger lidt. Men, lidt bagud. Det er færdigt. Det er færdigt. 1-1. Hvad så? Det er som at forvente en tæt kamp, hvor det bølger lidt. Det er måske lidt interessant ved den her kamp, at dominerende for Svend og Niels i første sæt. Dominerende for Troels og Martin i andet sæt. Det er som om, man har et godt sæt, et dårligt sæt, et godt sæt og et dårligt sæt. Og så vinder Niels i Svend. Men plejer det ikke at jævne bare lige en lille smule ud? Femte sæt kan være jævn. Man kan sige, at det er, at Svend og Niels er lidt ligesom i fodboldordsproget. Man spiller 90 minutter, og det ender 0-0, og så vinder Tyskland. Det er ikke helt sådan ordsproget. Men det er noget lignende. Men lader du mærke til, at Svend han faldt fuldstændig i fælden, som Martin havde lagt med at spille med Bayern? Ja, det gjorde han. Fik han. Ja, han tager den bare. Men lad os lige, hvis man lige vil dyrke Svends skud nu. Han stiller sig op. Hvis man kigger på hans positur. Og hans blodår. Og hans blodår. Men også hans boldbehandling. Han er helt ude på bolden. Kører lidt indover for at fixere. Så brænder han der, så man prøver at lave en kort. Et kort, altså i den forreste del af målet. Se for Svend. Ja, det ligner, ikke Svend, det der. Man kan sige, at Svend er det, Svend har rigtig mange gode. Han kan teknisk set alt på et bord. Han er rigtig, rigtig dygtig. Hans angreb er ikke det bedste i verden, men han er jo formår at læse. Altså, han er en tænkende spiller, som kan udtænke sin modstander, simpelthen. Er det ikke noget med, at Svend også har brugt, er gået lidt væk? Nu har han jo vundet, jeg ved ikke, 28 Danmarksmesterskaber. Ja. Og jeg ved ikke, hvor meget han har vundet udlandet, men det er jo også en del. Det er også en del, ja. Så jeg har hørt en lille fuld ting om, at han faktisk er begyndt at gå meget mere op i trickshots. Har du hørt om det? Det har jeg hørt om. Jeg tror, Svend og de 10 bedste i på verdensranglisten tager faktisk til Nordkorea. Hvor der er en trickshot VM-konkurrence. Er det den hen over julen? Det er den hen over julen. De holder ikke på samme måde jul i Nordkorea, som de gør i Danmark. Nå, det er selvfølgelig det. Men det er en trickshot-konkurrence, hvor der er 75.000 danske kroner fordelt på de 10. Det kommer selvfølgelig i præmissen. Hold da op. Svend har selv udtalt, at han gerne vil være i top 6 i den, fordi han har et skub træk, som er okay. Tror du, vi kommer til at se det i dag? Jeg tror faktisk, vi kommer til at se skubtrækket, hvis de bliver lidt mere presset. Altså, Svends skubtræk er egentlig ikke dårligt. Men det er bare ikke så glidende, hvad? Det er ikke så glidende. Det er ikke så glidende. Skal vi lige se, hvor Niels han hiver op af hatten her? Ja. Vi er i tredje sæt. Man må simpelthen sige, hvis man skal sige noget om, Niels, Niels har egentlig stået rigtig... Niels har stået rigtig fint i den her kamp. Men offensivt har Niels ikke været en... Han har ikke været god. Det er det ikke. Men det, du fortalte det selv. Han skal lige have 2 sæt til at skudse. Han skal have 2 sæt til at skudse. Men lige nu ser det rigtig, rigtig skidt ud for Niels. Det ligner simpelthen, at han har brugt lidt mere tid på Dota end på bordet derhjemme. Det tror jeg uden tvivl, han har. Men Niels er ikke ordentligt. Og Svends midtbane halter også en lille smule nu. Vi kan se det der. Altså, han kan... Troels har det mentale overskud lige nu på midtbanen. Se, igen. Ja, må man sige. Flot. Flot Troels. Rigtig fint læst. Tager en timeout. Ej, lugter en timeout, det der. Hold nu op. Det, man kan sige om Troels... Troels er en af de bofadspillere i Danmark, der er absolut teknisk. Han har det teknisk højeste niveau. Det, der taler til Troels ulempen ved Troels, er, at han ikke træner nok. Hvor Svend træner rigtig meget, og teknisk ikke så god som Troels. Og derfor udjævner det på en eller anden måde.
Men vi har simpelthen Troels med en teknik, der er overdrevet god. Og det kan man se, hvor flydende og hvor lækkert det er. Altså, det er en... Det er en teknisk oplevelse at se på. Hvis man ser gode bordspillere spille, så kan man se Troels. Hvis man gerne vil prøve at vide, hvor god man kan blive, så kan man spille ligesom Svend. Lidt tonsagt. Det er sådan, man spiller i starten. Det er power. Lidt sjov historie. Var det ikke noget med før, at reglerne, ligesom det er jo en ting i bordfodbold, så snorede... Svend utrolig meget med stængerne. Det er en rigtig historie, men det var ikke Svend, det var en, der hedder Joe. Det var Jonas Gren, som havde dragen, blev han kaldt faktisk i bordfodbold, Mone, som havde et skud, hvor at det var et træk, og så rullede han simpelthen stangen og scorede. Og så blev reglen omkring, at man ikke måtte rulle indført, og så var han simpelthen ikke særlig god med. Og det var rigtig godt skud før det. Ja, vi ser altså Svend kæmpe rigtig, rigtig meget, både på 3'erne og 5'erne. Det er ikke så godt for Svend, tror jeg, lige nu. Interessant at se, hvordan... Tog Nielsen bold der? Nej, jeg tror simpelthen, at Troels fejlede en skud. Men interessant at se, når vi får næste skud, om Niels hænger rigtig meget med hans målmand i Niels' side, altså i Troels' skubside. Og prøver at lukke helt ned for Troels' skub. Jeg ved ikke helt, hvad det er med det, fordi Troels trækker egentlig også okay. Kan man sige. Det er væsentligt dårligere end skub, men han trækker dog til stolpen begge veje, eller skubber og trækker til stolpen begge veje. Lad os se igen, prøv at se, Niels investerer rigtig meget med målmanden i skubsiden. Og så kommer der et træk. Tilbage. 4-0 til Trolle og Martin. Svend kæmper altså for den offensive midtbane lige nu. Han er lidt knækket lige nu. Men nu står der 4-0, og lad os sige, at Svend og Niels ikke vinder det her sæt. Noget af det, Svend og Niels, måske større Svend, kan, det er, at de har aldrig tabt en kamp før de har tabt. Det lyder klichéagtigt, men Svend, særligt Svend, er jo maskinen i at være bagud. Ja, det er rigtigt. Og så arbejde sig ind. Simpelthen arbejde sig ind i kampen. Han kan simpelthen mekanisk bare tage hver bold op, bryde alt livsgejst og glæde ud af en, og komme fælde tilbage igen. Det er de korrekte ord. Man knuser glæden ved både fodbold med de andre mennesker, og så vinder man boldfodboldkampen. Og det er så vigtigt. Men altså, der er det altså en 5-0'er. En 5-0'er. Au, au, au. Fy for pøffer. Så har de begge to fået en lille æggemad, ikke? Var det ikke 5-0'er? Ja, 5-1, tror jeg. 5-1, 2-0. Det er interessant, at de bytter sæt på den måde. Men interessant også, hvor dårligt Svend spillede det her sæt. Ja. Det var fandme ikke godt. Men er det normalt, at de svinger så meget, at de vælter ind på 5-1 i første? Taber 5-2, taber 5-0. Er det meningen, at Niels han skal komme tilbage her? Jeg tror, nu spillede Svend et virkelig, virkelig dårligt sæt, det må man sige. Men jeg tror, at forventningen på Svend på Vontil-holdet lige nu er, at Niels stepper op. Niels stepper op, begynder at lave nogle redninger og producere noget offensivt. Måske især det. Niels har ikke lavet meget offensivt lækkert. Han har haft det svært. Nej. Og Troels der er ikke været mål. Troels, og så må forventningen være fra Niels til Svend, at Svend begynder at steppe lidt op defensivt på femmeren, eftersom Troels havde 90% gennemspillinger i det her sæt. Ja. Han havde så... Hvor mange afslutninger havde Svend det her? Det er ikke mange. Så både, han skal bare steppe op på midtbanen i det hele taget. Ja, det skal han. Han skal helt sikkert steppe op. Martin havde et nemt sæt her. Han tog det, han skulle tage. Jeg tror, det var en 2-3 chance. Han tog 3 skud for Svend.
Og han får sendt det, han har op i bordet, som Troels omsætter til mål. Det var et meget, meget, meget nemt sæt, men lad os igen lige sige, Svend og Niels, det er et hold, som ikke har tabt før de sidste mål er scoret. Ja, det er rigtigt. Hvor man kan sige, at Martin og Troels er et helt mentalt helt andet hold. De har tabt. Hvis de kommer bagud 2-1, så er de tabt. Det kan de så ikke i den her kamp. Lige et lille sidespørgsmål. Nu kender du Martin Søgaard ret godt privat. Ja. Hvad er historien bag de sjoveste? Det er en sjov, det er faktisk en god historie. Det er VM 2009, tror jeg det er. Hvor at vi bliver hentet selvfølgelig af vores sponsor i Lufthavn. Mm. Og så har alle, eller så vores sponsor, som er, ja, må jeg ikke nævne navnet, men vores sponsor på det tidspunkt, har simpelthen købt shorts til os alle sammen. Ja. Og den eneste, der synes, de shorts er rigtig flotte, det er Martin. Så han får vi har 7 på holdet, og han får alle vores andre shorts. Han får alle 7 shorts. Og de var alle sammen i samme størrelse. Det er den størrelse, Martin har på, altså 2 numre for småt til Martin. Men så derfor har Martin de shorts haft dem i mange år. Han har jo også vundet et abonnement til Spangsberg Flødeboller. Nej. Jo, i en turnering i Haderslev. Var det hvem, der var konkurrencen? Hvem, der kunne have de samme slags shorts på flest dage i Spang? Ja, præcis. Ej, det var faktisk en goalie war, altså hvor man spiller med målmanden og forsvaren og så skud. Og igen ser vi altså Troels. Jeg vil sige, at Troels er steppet op. Ja, han spiller så lidt lige nu. Spiller han rigtig så lidt. Der var også kun redning for Neller. Ja. Ja, det bliver meget, meget interessant at se nu, om Neller han hopper sig. For serien er ændret. Det er uheldigt for Troels til dig. Men interessant at kigge på, at Niels har både, altså han har byttet med bakken, det vil sige, at han står med målmanden, når Troels har bolden i angreb, står med målmanden i Niels' hjerneside, og med bakken i midten. Altså modsat af, hvad han gjorde før. Så han har også tænkt at lave... eller han er justeret. Han har prøvet at justere. Hvad, det fungerede ikke, det han gjorde. Nu laver han noget andet. Så han er altså byttet helt om. Stod også, efter hvad jeg kunne se, i hvert fald en lille smule langsommere, end han gjorde før. Hvilket kan være svært for en angriber. Det ved du, som målmand, Jakob, at når man som målmand tager tempoet helt ud af sit eget forsvarsspil, så kan det være mærkeligt at kigge på for en angriber. Helt vildt. Altså, jeg tror, en af de grunde til, at jeg blev en af de største torsdagslegender nogensinde, det var på grund af statuen. Ja. Hold kæft, jeg brugte den meget. Ja, men den er simpelthen, statuen er simpelthen bare stille i målet. Og angriberen tror, man flytter sig, og skyder derfor lige direkte ind. Ja, altså, det er et af de bedste psyketræk i historien. Ja, det er godt nok. Det er lige statuen med lidt bevægelse på, lidt gang i, mand. Ja, men lige nu, jeg har simpelthen en fornemmelse af, at den... det bliver svært for... Altså, det er simpelthen min fornemmelse af, at det bliver svært for Svend og Niels. Jeg synes, de er... Men jeg har en fornemmelse af, at de kæmper meget mere lige nu, end Troels og Martin gør. Ja, må man sige. Det scorer han så i helt clean, flot, langt skub. Jamen, det er det. Svend har jo faktisk scoret ret fint. Ja. Han har bare sindssygt svært ved at få den op på træerne. Ja, det har han. Jamen, det har han virkelig. Altså, Troels vinder den her kamp på midtbanen lige nu. Og så må man sige, at Martin dog har lidt flere procenter, eller hvad? Jeg er uenig. Lidt flere procenter end Niels. Jeg tror sgu ikke, han har. Nej. Jo, det har han. Jo. Det virker sådan, at han har. Jeg har set Martin offensivt og heller ikke leveret så meget. Det var en mærkelig aflevering. Det var ikke min vilde aflevering. Jeg ser Troels. Ligger den i snake. Han skal bare banke til det skub. Han står og venter på skubbet. Og laver et flot skub. Det må man sige. Det er ligesom om, at du kender hans skud bedre end Niels. Ja, men det er jo meget sjovt. Det er sjovt at se fra den her vinkel, hvor man kan se, hvor hullet er. Og når de er så gode, som Troels, Svend og Martin og Niels er, så kan de også godt se, de huller der. Og det er ikke fordi Niels er idiot, han står og lukker op for det skub. Det er simpelthen fordi, han prøver at lukke op til noget andet.
samme, som Martin gør her. Ja, Svend, skyd et skub. Langt skub. Det vil Martin gerne have Svend til. God bagbande for Nilla. Ja, god bagbande. Lige til de ikke så trænede seere af fodbold, så er en bagbande simpelthen, at man bolden går ned på bagbanden, og forsvarsspilleren holder den inde i hans eller sin egen zone. Se igen, Svend, han skal til at finde på nogle varianter. Det kan være en skrå. Det var et trækskub, det der, som han prøvede, men Martin var der. Svend har et rigtig fint, eller undskyld, skubtræk selvfølgelig. Svend har et rigtig fint skubtræk, altså hvor man skubber bolden, trækker den tilbage og skyder. Men det nærmeste er, han skyder mig. Han skyder meget sjældent. Men det er Martin, det er Martin forhold. Hvis man gør sig selv en tid, så vil jeg kigge på Martin nu. Altså Troelses, Troelses forsvarsspiller. Hvordan han bevæger sig. Efter bold. Det er meget interessant at se. Altså, og har bagbanden. Martin, når forsvarsspiller, han er meget, meget opmærksom forsvarsspiller. Meget dejlig føling, han har med bolden, Martin. Det må man sige. Den går for mig. Ja, en fin, lidt ugennemtænkt Troels, og rigtig fin blokke af Svend. Så spiller han direkte igennem på en uopmærksomhed for Troels. Ja. Hvorfor tror du, Svend, han tager en tid her? Jeg tror... Er det en psykisk overtag, han prøver at... Jeg tror faktisk, nærmest det omvendte, jeg tror faktisk, at ikke at Svend og Nille, eller Svend, jeg tror ikke Svend er ovenpå lige nu. Jeg tror, at vi er i en kamp, hvor at, den er helt lige i det her sæt. Troels og Martin fører i sæt, og jeg tror simpelthen, at Troels er rigtig meget ovenpå nu. Og jeg tror, at Svend han kan fornemme, at Troels er rigtig meget ovenpå lige nu. Og han vil gerne bryde, den rytme. Ja. Som Troels har. Jeg tror ikke, Svend er selvsikker på sit skud. Skuddet går nok før, men jeg tror også, han brænder det skud. Der er noget med, hvordan han lægger bolden op, der noget med, hvordan han står lige nu. Og så er der Martin, der står meget, i virkeligheden meget langsomt. Og kommer, okay, det er så rigtig flot ind imellem, men i midten af målet. Flot skud af Svend. Den har jeg godt nok også lavet mange gange. Ja. Du har jo kendt for et godt ind imellem skud. Ja. Fordi du ikke kan komme til hjørnet. Mest til Line Stampe. På Line Stampe, ikke? Oh. Det er Troels. Igen, så synes jeg, at... Han tager en time out til mig. Nej, det gør jeg ikke. De diskuterer en fejl. Interessant. Jeg kan ikke se, hvad skulle fejlen være på det her. Vi har snakket lidt frem og tilbage over bordet. Der er rigtig dårlig stemning på det her bord lige nu. Rigtig dårlig stemning på det her bord. Svend går simpelthen ind og prøver at rette bordet, så dårlig stemning. Tag bolden, tør den under armene. Hvad er det for noget? Det er jo vanvittigt, det der må gå. Men det ligner... Det er ikke set før, egentlig. Det er jeg simpelthen ikke set før, det her. Det ligner Troels, han... Troels beholder ham på træerne. Lad os se, hvad han gør. Og så igen se Niels. Nu står han. Niels står meget hurtigt nu. Hvis man kigger på til før. Og lukker fuldstændig ned, det må man sige. Men... Og Troels laver en helt heldig banker på bordet, som man kan se. Banker på bordet. Og skyder med... Midtbanen. I omvendt rækkefølge. Altså, heldigt mål for Troels. Men det er en, der går i cyklen. Altså, de der heldige mål, de kan være så frustrerende. Hvad tror du, Svend, han går tilbage til her? Jeg tror... Skal han ikke bare tilbage til den lange der? Han laver ikke... Altså, den der... Det er sådan en kort skub, som sprayer lidt ud af og ryger foran stolpen. Det vil sige, at målmanden kan stå, eller banken kan stå på stolpen, så ryger den indenom, altså ind i målet. Trælskud. Tror du, Svend, han har styr på det skud? Det har han. Det har han 100%. Han topper over af sketch. Altså, den har han sgu ikke styr på. Resten har han styr på. Jeg vil også ikke tro, at du igen Niels, lidt hurtigere med bakken over ved skubsiden. Det er meget interessant ting. Og Troels skal gå i midten. Hvad ser du? Det er svært at se hullet selv for os. Der er helt lukket ned lige nu.
Niels har fået fart i ja. Stængerne. Hvad var det også? Det var 2,5 sæt? Eller 1,5 sæt? 2,5 sæt, undskyld. Det er nu, Niels han lukker ned, og det gør han jo helt ærligt. Det kan man bare sige, hvad. Står i mærkelig form for ræs fra Troels' skub. Jeg havde sgu lavet et ordentligt skub. Jamen, det er flot spillet, tror jeg. Timer det simpelthen ind imellem målmanden og bakken. For lige ud på den der. Men lige ud med et lille bitte skub, tror jeg, det var. Der er pres på nu. Martin har et lille baggrunde. Suverænt. Flot spillet. Jeg forstår ikke helt, hvorfor Svend han ikke bruger de der 25 sekunder på hver stang, han har. Jeg tror ikke. Jamen, jeg ved det. Jeg tror, at Svend bruger ekstremt kort tid i forhold til, når han plejer. Det må man bare sige. Men han er heller ikke. Altså, Svend er ikke skarp på den midtbane. Det er han simpelthen ikke. Han tager sin time-out der. Vi er tilbage. Og lad os håbe på, at Svend giver sin femsætter her. Vi lige har scoret det her mål. Og et til. Ud til den vante position. Det lugter godt nok af en lang skud. Overhovedet ikke. Så er det tilbage til det skud, som Martin har øget i 15 timer hver dag op til DM her. Jeg kan afgøre det. Men Niels er igen sindssygt skarp. Nu mangler vi bare det offensive fra Neller. Men jeg kan mærke, at det kommer nu. Heller ikke. Den kom sgu ikke rigtig ud af zonen der. Så er der matchbold til Trolle. Hvad siger du til den, Simme? Hvor den lander? Han har taget 4-5 stykker af træk nu. Det har Niels har ikke været med, det har set. Han lukker stadig ned for ham. Han står absurd godt lige nu. Står rigtig godt lige nu. Okay. Men det, han lukker ham til at lave det skub, fordi det skub ser så åbent ud. Alle vil tage det skub. Alle vil tage det skub. Så det er sådan set ikke dårligt spillet af Troels. Det er bare godt stået ind. Og så en fremragende kasse. Der kom det der skub. Det er ikke et helt langt skub, men en skubspray. Det vil sige et kort skub, der har en vinkel, der rører helt over i den fjerne mål. Ende af målet fra Stefan Nielsen. Rigtig, rigtig svært skud. Rigtig, rigtig svært skud. Så spændende, spændende, spændende. Jamen, vi er simpelthen tilbage til 2-2. Ja. Vi har misset et mål på Svend og Niels, så vi var lige lidt forvirret i The Booth. Der. Ja, men femte sæt, det kan jo ikke blive mere spændende. Det var lige det, jeg bedte om. DM kvartfinale. Skal vi lige gå tilbage til, hvem der var MVP det sæt der? Jamen, MVP det her sæt, det må være... Ja, hvem synes du? Jeg tænker simpelthen, det må være Niels. Niels står fandme godt i det her. Eller sørme godt i det her. Han lukkede fuldstændig. Hvor mange matchbolde havde han? Han tror, han tager 6 matchbolde. Ja, så tog han også lige 5, mens du var tids. Nej, men Niels står klart godt i det her sæt her. Men det var også det, du sagde til at starte med. Han skulle lige varme lidt op. De første 2 sæt. Ingen pres. Nej, men og så er der ballade. Ja. Og men forventningen for en Svend er præcis det, vi ser nu. Det er også derfor, man siger, at de her to, altså grundtilbådene, de taber ikke i kamp, før sidste bold er spillet. Se ned, så man kan holde niveauet. Jeg tror, det er sværere som favoritter, som man må sige, de er, at skulle gå ind i sådan her turnering, når du ligesom har, hvad hedder det, vundet de sidste 6 i træk. Ja. Det tror jeg også. En lille sjov detalje ved den kamp er jo, at Svend og Troels i single-kampen, ja. Der er det første gang i 10 år, at
at det ikke er Svend eller Troels, der vinder DM i single. Ja. Så stor, stor applaus til Martin Due for Aarhus, som vinder finalen, singlefinalen. Og flot kort skub ud af fra Svend her. Han er oppe og giver nu, Svend. Han er også, man kan se hans kropsprog, han vil det også. Man kan se, der er desværre ikke så meget af hans hoved på, men han er tændt. Man kan se faktisk, at der er mere af hans hoved på i forhold til de forrige sætter. Det betyder altså, at han er ved at være, han vil det her nu. Og når Svend vil det, så er han aggressiv i bordet på alle. På alle parametre aggressiv over bordet, det vil sige altså over til modstanderne, når han scorer. Til hans egen marker, til ham selv, så bliver der råbt, og der bliver... Så det hurtigt skud, og det synes jeg, det er jo fair nok at udnytte det grimt forhold. Sådan lidt. Svend vil det her nu. Jeg tror på Svend lige nu. De er bagud, men jeg tror det. Det er et hold, der aldrig taber. Du tror mest, jeg kan mærke på dig, Jacob. Du tror mest på Troels og Martin Lille. Jeg synes godt nok, Troels han... Troels spiller fantastisk. Han spiller godt lige nu. Han spiller fantastisk. Han skal se, hvad han elsker. Men altså, igen... Interessant at se, at mange står i en form for zoner. Det vil sige, at man dækker lidt af målet hele tiden. Det er svært at forklare. Men Niels står i et stempel. Det vil sige, at hans mænd bevæger sig i... parallelt hele tiden, og så gør han det rigtig, i rigtig fornuftig timing i forhold til Niels, eller i forhold til Troels. Det er meget, meget smukt at se det. Og en svær disciplin. Altså, men vi skal se noget offensivt på Niels. Vi ser noget offensivt på Niels, ellers så vinder vi ikke den her gang der. Jeg tror sgu, den kommer her. Ja. Der var i hvert fald skud op af en. Det ligner mere en aflevering. Han kom ud af zonen, ikke? Ja, han kom ud af zonen, og det er jo vigtigt, men det ligner mere en aflevering, end lige nu skud. Ej, der laver Martin en lækker pisse med en aflevering. Den modsatte side, det er flot. Ja, men det er skub. Det er skub, er lukket ned. Skubbet, han fik lov til skub. Skub er lukket ned. Den skal bare op på Svends træer. Så er det så fint med. Men vi ser altså også en Niels, der er lidt presset på hans offensive del her. Det må man sige. Men den defensive gør eddermame op for den. Det gør det. Men når Niels begynder at bevæge sig rundt, så meget rundt på den der på hans offensive del, så er han ikke godt ud. Igen. Det er skubbet igen. Skubbet er altså lukket ned. Det ligner, der er plads. Det er der ikke. Der er ikke plads. Og I kan se, at Troels også mentalt, han er simpelthen presset på alle parametre lige nu, Troels. Lad os sige, at du var Troels målmand lige nu. Vil du tage en time-out og fortælle ham? Prøv lige at høre. Skubbet er åbent, Troels. Skub. Ja, det ved jeg ikke, om jeg vil. Det tror jeg ikke, jeg vil. Jeg tror, man skal lade Troels være den zone, han er. Og plus, at han er så god, at han selv løser. Det tror jeg, han er en god bedste. Og så er Svend altså i gang. Så er Svend i gang. Man hører det kamp, jeg ved ikke, om man fik det med derhjemme, men det råb der, det er altså, når brødrene de begynder at råbe den hjem. Ja. Og det er jo faktisk meget præcis sagt, de råber den hjem. Der er ikke så meget pis. Hvis der er nogen, der vil vinde bordfodboldkampe, så er det måske især Svend. Han har den igen. Kan du se der? Ja. Martin, han vil gerne have en så meget. Ej, hvor er det lukket. Ej, det er jo helt lukket. Troligt. Det er jo vanvittigt, det her, der foregår lige nu. Ja. Fuldstændig. Er det 6-7 redninger at trække? Ej, der går en. Nej, han får den ikke. Nej, han holder den ikke. Men han tager endelig en timeout. Hold nu. Men hvad er det, Troels laver der? Den spad? Jamen altså, hvad er det? Ikke fordi jeg holder med nogen, men altså, det der er helt horribelt, det forsvarsspiller på dig. Han skulle måske have lyttet første gang, men kender du ikke det der, når man står op, og man er sejk, man er oppe og kører, den skal bare ind. Det er det samme. Og vi er tilbage efter timeout. Lad os se, om Martin har talt noget fornuft ind i troldeskub. Ah, det er nødvendigt, der skal ske noget andet her på Troels side nu. Han har simpelthen sagt, nu tager simpelthen de 10 sekunder. Flot. Det var ikke godt eksekveret.
Troels er presset på den træer, det må vi bare ende om. Ja. Selvom han er presset på den træer. Svend er til gengæld presset på femmeren, det er sådan, at der er ikke nogen, der har et rigtigt overskud lige nu. Ej, fyffer. Men det er jo også det, han kan, og det er han fucking god til. Det er han rigtig, rigtig god til. Men jeg tror ikke, han... Svend. Jeg tror, han har det stramt på en... Og en stang, så skyder han sgu bare for en anden. Det er meget nemt. Lad os se, hvad Svend gør her. Jeg synes egentlig ikke, at Svend har haft så problemer på træerne, men lad os se. Martin er også en type, der kan steppe op. Svend er ikke helt galt der. Det er... Jeg kan se, han er nervøs, Svend. Det er også et rigtig træls tidspunkt, ikke? Og fejlingsfærd, altså 3-3 eller 4-2, der er godt nok meget forskel. Nu får Nielsen så nede på turen, og ser, han kan. Niels skal til at producere der noget fra. Det gør han ikke. Det gør han simpelthen ikke. Nej, men han producerer sgu nok defensivt. Han producerer defensivt, men han er ikke nok. Du kan ikke også bede ham om at score mål. Svend, Svend bliver nødt til at tage den her. Ja, det er rent nok med, men der er simpelthen... Igen timeout. Der er simpelthen nødt til at ske noget for Niels dernede offensivt. Det er ikke godt nok. Men der er jeg hård. Det er ikke godt nok. Benhårene. Det er ikke godt nok. Nej, det er måske rigtigt. Jeg synes, det er ret vildt, at han har lukket så mange bolde ind. Vi er nogle kommentatorer, der tørster her. I gang igen. Svend får den stadig ikke igennem på midten. Nej, Svend har ikke... produceret nok på midten heller i det her indtil videre. Altså. Men jeg har sagt mange gange, Niels og Svend har ikke tabt den her kamp før, at det sidste mål er scoret. Ja, og nu begynder det. Det begynder nu. Det er sådan her, det starter. Er det maskinen? Så begynder maskinerne at fungere. De begynder at pumpe. Og det vil pumpe offensivt, pumpe defensivt. Og de bliver ved. Han står helt ud. Ja, bum. Han tror på bolden nu. God redning der fra Martin, må man sige. Godt. Jeg hørte den inden. Jeg tror simpelthen, det var på et andet bord. Martin får den godt smidt op. Ej, Niels. Niels har misset simpelthen nogle afgørende bagbander i boldbesiddelsen. Se, hvad skoen gør her. Det tager sig god tid. Den er simpelthen læst. Det var heller ikke, det lignede heller ikke en super eksekvering fra Troels, men den var uanset hvad, var den i hvert fald. Den var læst. Troels igen. Altså, man må sige endnu en gang, Niels han får den ikke. De får ingen besiddelse. Når Niels har bolden op, så er der ikke noget, der falder ud til Svends fordel. Det er der bare ikke. De får ikke bolden på Niels' besiddelse. Svend, han plejer at have lim under stængerne, under mændene. Ja, præcis. Og det har og der er altså bare intet i dag. Der er intet. Så han prøver. Niels skal simpelthen... Niels skal steppe op nu. Han er super defensiv. Men de har brug for den der edge på noget, der bliver lavet mål bagfra. De der ting, der giver noget... Der var det lidt, men ikke rigtigt. Nej. Du kender sig, det der med at have en målmand. Nu spiller du mest målmand. Så hvis man lige laver to mål i et sæt, ja, så er det bare lækkert. Der blev scoret. Jeg tror, der blev kaldt en fejl på... Ja, jeg tror, at Troels står og... Troels er utilfreds med det. Jeg tror, der bliver kaldt til mig en jarring, altså en der var for brev for hårdt i stængerne i bord, så bolden rykker sig altså lidt. Troels er ikke det vil så sige, Svend han får den på femmeren. Svend får den på femmeren, Troels. Det er ret vigtigt. Troels er ikke tilfreds. Martin er heller ikke tilfreds. Det er altså simpelthen, de er ikke tilfreds. De får den, jeg ved ikke. Ej, der fortsætter lidt. Der er også, man kan også se i billedet en, der står med hånden på bordet, og det er simpelthen en dommer, der
Jamen, det tror jeg var ham, der dømte. Der dømmer, hvis man er for hård i banden. Han kan mærke det ved at holde hånden på bordet. Svend har fået den igennem nu. Ja. Nej, Martin, de er søde ind imellem. De virker simpelthen ikke mere. Altså, til, hvad det producerede i første, anden og tredje sæt, som blev henholdsvis 5-1, 5-2, 5-0. Ja, det er helt andet. Men det er også, der er også mere på spil nu. Det er femte sæt. Ja. Der er mere, man kan mærke, at de begge to er presset, ikke? Der er jo ikke nogen, der spiller frit lige nu. Men jeg tror også, det er der, det er svært som moment at turde tage det træk hele vejen ind over midten og sige, ja, præcis. Ja, det tør man ikke. Måske bliver den bare slasket i ens egen kasse. Man tør det ikke. Kan du se, Niels kan godt steppe op nu. Han skal steppe op nu. Jeg har lidt... Nej. Det sker ikke, det der. Fy for pøffer, Niels. Han skal bare holde fast i defensiv. Jeg ved, det er nemlig svært, efter man har lavet sådan... Av en brøler. Godt, Niels. Eller kom igen, Niels. Eller godt. Ej, flot spillet af Svend. Godt kommet tilbage, Niels. Flot spillet op af Svend. Hold da op. Hvis Svend laver den her nu, så er der et overtag. Så har Vonsilbåden et overtag. Sådan. Flot spillet af Svend. Så skal Martin, nu skal Martin og Troels altså også til at steppe op. Ja, det må man sige. Var de foran 3-1? Jeg skal ikke huske det. Jeg får ligge med. Au, Svend får den på træerne igen her. Nej. Hvis der bliver skudt her, så har vi en kamp. Det er jo ikke, som du sagde i første sæt, de er jo ikke vant til at være bagud. Ui! God til Martin. Laver han den lille frække ind i vandet? Føj for helvede. Føj for pokker. Der bliver taget time out her. Jamen det er jo, psykisk så hårdt det her for Martin og Troels. Man kan se det, hvis man, jeg ved ikke hvilket kamera man ser her, timeouten. Hvis man ser kameraet på bordet, Troels er presset. Ja, han vil gerne have til at ske nu. Troels er super presset. Det er så spændende, at jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige. Ej, en total random out, eller enten rigtig flot, eller meget random out. Lad os se, hvad sker her på træet. Det var en hurtig, var det ikke et meget, meget hurtigt skud? Men han har jo ikke kunne score på Niels, jeg ved ikke, hvor mange, han bliver nødt til at lave noget andet. Ja. Det er lige en Svend at lukke den nu. Nej, den bliver simpelthen lukket ned for et hurtigt midtbaneskud. Det er det, vi siger. Bundsområderne, de skal nok de vinder. Kravle den kan, sig tilbage. De kravler sig tilbage, og hvis vi lige skal vi lave en hurtig efteranalyse af kampen? Ja, det synes jeg. En kamp, hvor at, vi har et Troels og Martin-hold, der kommer ud med 120 timer. Efter de var bagud 5-1 i første sæt. Så brager de afsted. Og så har vi et Niels og Svend hold, som hele tiden ligner, de er lidt bagud mentalt. De er lidt bagud spillet. Og så er det bare sådan en ulækker dampmaskine. Ja. Med ikke kul, men bare ren atomkraft. De bare banker derud af. Helt effektivt, hvad man laver. Det er det ene. De er bare konsistente. Og trælse. Og de kravler så bare tilbage. Det er ikke pænt bundfold, det må vi indom. Det er ikke pænt bundfold. Svend er. Niels er ikke. Med de ord, tak for kvartfinalen. Det var dejligt.